produktet er en vinkaraffel, som er designet med udgangspunkt i vinflasken. Og hvor man har sådan den her funktion. Altså en stor del af det at smage på vin er også at sidde og se på flasken, etiketten osv. Og også skuldrene der på ja, de har fået en på kaffen, blevet rigtig gode. Ja. Og tricket er så, at når man vender det rundt, det står fint. Ja. Så karaflen står øverst, så løber vinen tilbage i flasken igen. Vi arbejder utrolig meget med sådan, de menneskelige former og menneskelige proportioner. Der er vi så kommet frem til den her form, som er, den har egentlig, selvom den er meget maskulin, også nogle feminine træk i den sådan, brede krop, brede hofter og dejlige rundinger. Det sidder meget godt. Ja. Jeg er meget glad for flasken, altså karaflen. Jeg synes, at det er blevet en rigtig god kvalitet.